Klipdine får nu uden besværet med ledninger. Mød Profi Line Akku Sharf, en trådløs revolution inden for forklipning. Med en batterilevetid på 90 minutter tilbyder maskinen uovertruffen frihed og effektivitet på grund af dens lave og optimalt afbalancerede vægt. Drevet af en 14,4 volts motor med den nyeste teknologi, tilbyder denne klipper en energieffektivitet på over 90%. Energien bruges, hvor den er nødvendig. Den er designet til at gøre dine klipningsopgaver hurtigere og mere effektive og revolutionere den måde, du håndterer din flok på. Opnå det bedste klipperesultat med 3 hastigheds skærehastighed, selv med den tykkeste uld. Denne funktion sikrer præcision og hastighed, hvilket gør klippeprocessen problemfri og effektiv. Det ergonomiske design, optimale vægtfordeling og lette vægt af Profiline trådløs forklipper sikrer træthedsfri klipning. Vores klippemaskine fremstillet i Tyskland gør det muligt. Nem vedligeholdelse og rengøring optimerer klippeprocessen. Nyd fordelene ved en vedligeholdelsesfri og støjsvag motor. De optimale skæreblade tilpasser sig forskellige typer uld og tilbyder alsidighed til alle dine klippebehov. Det effektive design øger brugerkomforten og gør det til et foretrukket valg for både begyndere og erfarne forklippere. Oplev nemheden og effektiviteten af denne innovative klippemaskine. Opsummer de vigtigste funktioner: trådløs, kraftfuld og brugervenlig. Når du vælger Profi Line Akku Sharf, vælger du en ny bevægelsesfrihed under klipning, uden at gå på kompromis med den nødvendige styrke. Oplev friheden ved klipning med Profi Line Akku Sharf. Lad os gøre forklipning lettere sammen. Vores team fra Lydenscheid står klar til at hjælpe dig. Tøv ikke med at kontakte os.